Her ser vi jo virkelig, hvad det er, at vi jagter herude i markeren. Det er dem her. Det kaldes sengræs, og det er kvik. Og det er, når det virkelig er groet efter der. Og så skal vi ud og have det havet nogle gange. Nu her har Martin været rigtig god til at have det første gang med en almindelig have. Og så er det tørt og løs nu. Og så er de her haver rigtig gode til at få det op i luften sådan en dag som i dag. Så det ligger her i 14 dage og tørrer helt ud. Det er jo så meget rigtigt, når man er ude med de haver her, hvor alt snor og især de her nye moderne nylonsnore, de vikler sig omkring lejren. Det koster som til at leje. Dem, der smider der sådan nogle snore i markeren, de skulle faktisk have lov til lige at kravle rundt og skære dem fri af lejren. Maskinen, jamen den fungerer jo på den måde, at der sidder en kæmpe stor lap derhen, der skærer alt det her materiale løs. Og så sidder der jo en række fjerer der, som simpelthen kaster det op i luften. Og den her harve her, jamen den kører på den måde, at den kører samme vej, som vi kører med traktoren. Her er i hvert fald syn på sagen, at der kommer noget op i luften.